Vega Elevation-sengen er en rigtig god seng til en meget fordelagtig pris. Sengen styres med den her trådløse fjernbetjening, og den kan hæves og sænkes i både bunden og i toppen. Den er produceret i Danmark og fås i 4 forskellige størrelser. Den har en rigtig god højde og består af en vendbar springmadras med en 5-zoners pocketfjeder og en kraftig topmadras. Som en ekstra ting er der indbygget dæmpet natlys.